I opgave Vi har valgt at beslutte at arbejde med indsatsområdet dans og udtryk for 4. og 5. klasse. Vores fokus er på læreprocesser i og gennem idrætten. Læreprocesser i idrætten. Vi har valgt dette fokuspunkt, fordi vi mener, det er vigtigt, at eleverne får en bevidsthed om, hvad de kan og hvordan de kan udtrykke sig med deres krop. Med hensyn til læreprocesser gennem idrætten, mener vi, at det er vigtigt, at eleverne får erfaringer med praksisfællesskaber, fordi disse kan være meget værdifulde for eleverne. Desuden vil vi gerne bidrage til elevernes holistiske menneskesyn og sociale kompetencer. I GOB vil vi forsøge at opstille nogle læringsmål for en 5. klasse i dans og udtryk. Vi har som sagt valgt at koncentrere os om læringstyperne i idræt, som er læring gennem bevægelse, og gennem idræt, som er f.eks. teorier om social læring. I vores undervisningsforløb tager vi udgangspunkt i idrætsfagets færdigheds- og vidensmål vedrørende dans og udtryk og samarbejde og ansvar. Derudover er elevernes kropsbevidsthed et gennemgående fokus i undervisningen. Forløbet strækker sig over 4 uger med 1 ugentlig undervisningsgang, som er en dobbeltlektion. Vi har forberedt 4 øvelser, som vil blive gentaget ved hver undervisningsgang. Den første øvelse er en opvarmningsøvelse, og ved denne opvarmningsøvelse er det hensigten, at eleven skal tilegne sig viden om at kunne udføre rytmiske bevægelsessekvenser til musik. Eleven skal gå 8 takter til musik, for derefter at ændre retning og gå 8 takter i en ny retning. Længere hen i forløbet sætter vi yderligere en opgave på, der består i at udføre nogle trin på stedet, stadig 8 takter, for derefter igen at gå 8 takter og udføre nye trin. Denne form for koreografi er god til at bygge videre på og eventuelt udfordre eleverne i både tanke og handling. Det er desuden god mulighed for undervisningsfunktion. Dansen, som bygger på rytme, er derfor meget relevant i det der henseende. I denne øvelse er det hensigten, at eleverne skal samarbejde i grupper af 3. Opgaven lyder på, at de i grupperne skal forsøge at danne former eller figurer. Eleverne får at vide, at de skal forsøge at bruge rummet i løsningen af opgaven. Læreren spiller et bestemt musikstykke, som eventuelt kan inspirere eleverne. I denne øvelse er det specielt elevernes samarbejde og kropsbevidsthed, der er i centrum. De kan som f.eks. som her lave et tog, eller som den næste vil vise forme en trekant eller andre former. Bjarne Henriksens artikel om forholdet mellem vane og refleksion henviser han til begrebet viden i handling, som blev introduceret af Donald A. Schoen. Dette begreb indebærer, at man har nogle allerede tillærte kropslige vaner, som man uden at tænke over det, bruger til at løse en opgave, hvor nye kompetencer bliver tillært i processen. I selve handlingen kan eleven tillære sig nye egenskaber og allerede agere alt efter, hvordan handlingen udspiller sig. Det kaldes refleksion i handling. Denne viden er svær at forklare med ord, men eleverne udnytter denne tavse viden til f.eks. at løse en opgave som denne. Schoen er modstander af det skolastiske paradigme, der indebærer en instruktionel metodisk indgang, hvor undervisningen er meget lærerstyret. Denne øvelse går ligeledes i en anden retning, hvor eleverne har stor frihed og mulighed for en kreativ løsning af den stillede opgave, altså den induktive frem for den deduktive undervisning. I denne opgave handler det om roller hos eleverne. Vi vil introducere øvelserne Spejlet og Kongens efterfølger. I øvelserne skal eleven tilegne sig viden om roller i idrætsaktiviteter. Eleverne skal til musik, på skift gå forrest i slangen og udføre nogle bevægelser, som resten af gruppen skal kopiere. I spejlet skal det ligeledes være en, som bestemmer, hvad den anden skal udføre. Øvelserne som Kongens efterfølger kan være udfordrende for nogle elever, specielt elever, som normalt har en mere tilbagetrukken rolle i den sociale arena i klasseværelset. Derfor er denne øvelse en god øvelse, da den i trygge rammer giver eleverne mulighed for at udvikle en ansvarsfølelse, samtidig med at de kan få en roller i det sociale samspil. Ligeledes kan øvelsen være med til at øve socialt udfordrede elever i at stå forrest og beslutte, hvad de andre skal gøre. I den fjerde øvelse, som vi kalder dans en forenklet chance,
er det et terningsspil, hvor eleverne ud fra dette skema skal producere en dans. Eleverne bliver i grupper af 4 introduceret for en opgave, hvor de ved at slå med en terning finder ud af, hvilke elementer opgavens løsning skal indeholde. Når de slår med terningen 5 gange, skal de sammensætte bevægelserne til en dans. Hvordan de vælger at løse opgaven inden for de af terningslagets givne rammer, er op til gruppen. Endnu en gang bliver der spillet musiknummer, som eleverne skal bruge til inspiration. Det er ikke et krav, at bevægelserne skal udføres i takt. I denne dansen for en chance benytter vi BES-konceptet, som er udviklet af Ungarn Rudolf Laban. Ligesom Laban lægger vi denne øvelse vægt på, at øvelsen ikke er fastlagt, men at rammerne giver mulighed for at udforske bevægelsen og udforske dansens variationsmuligheder. BES-princippet er f.eks. body, altså hvad kroppen, hvilke bevægelsesprocesser der skal være i kroppen. Så er det E for effort, altså hvordan. Og det er tid, rum, kraft og flow, altså skal det være hurtigt eller langsomt udført. Så er der space, hvor skal det udføres henne? Skal det udføres i det personlige rum, altså inden for kroppen, eller skal det udføres i det fysiske rum, f.eks. i en gymnastiksal? Skal det være højt eller lavt? Og til sidst, så har vi shape, altså i hvilken retning skal det foregå. I vores tilfælde er det forlæns eller baglæns. Vi har så tilført et hvem, og det er altså om opgaven skal udføres alene eller parvis, eller en og en. I den sidste øvelse her, og sammen med flere af de andre øvelser, opstår der i grupperne og i løsningen af de forskellige opgaver et praksisfællesskab. Etienne Wenger taler om dette praksisfællesskab som en sammenhæng mellem 3 dimensioner. 1. En fælles virksomhed, som giver eleven fælles forståelse og formål af den forestående opgave. 2. Et gensidigt engagement, som er etablering af elevens fælles værdier for, hvordan man bliver en del af netop dette praksisfællesskab. Og 3. Et fælles repertoire, en samling af begreber og værdier osv., som eleven i fællesskab udvikler. Som I kan se på skærmen, definerer Wenger praksisfællesskab på følgende måde. Praksisfællesskaber er en persongruppe, der deler deres virksomhed eller lidenskab i forhold til en aktivitet, og de interagerer regelmæssigt med hinanden til at lære, hvordan de kan gøre tingene bedre. Da eleverne i vores undervisningsforløb bliver fastholdt i disse grupper i hele undervisningsforløbet, har de netop muligheden for at udvikle og pleje dette praksisfællesskab. Samtidig lærer de hinanden bedre at kende, og kan derfor indgå i praksisfællesskabet og effektuere det via stærkt samarbejde og bidrage med netop de stærke sider af deres personer. Til at evaluere vores undervisningsforløb har vi valgt at bruge Delphi-metoden. Og vi har valgt Delphi-metoden, da vi mener, at den er vigtig at stå op i undervisningen og få eleverne til at reflektere og efterfølgende i talesæt, hvad der er godt og skidt, og hvad der kan ændres. Det er samtidig en induktiv form for evaluering, hvor eleverne kommer på banen og deltager. Efter hver anden undervisningsgang, så samles eleverne og får udleveret et skema, som I kan se på højre side af skærmen. Her skal eleverne nedfælde 3 positive ting om, hvad der fungerede godt i undervisningen, og skal skrive 3 negative ting om, hvad der ikke fungerede så godt i undervisningen. Herefter roterer papirerne blandt eleverne, indtil eleven igen sidder med sit eget stykke papir. Underviseren spørger så, om hvem der har 15 streger, 14 streger eller 13 streger eller så videre, og herefter så samtaler eleverne og lærerne om, hvad disse udsagn skal skyldes, altså hvilke af de her udsagn, der har fået flest streger. Til sidst så samler underviseren arkene og evaluerer på dem indtil næste undergang, om der er noget, der skal justeres i undervisningen. Til venstre på skærmen har vi skrevet nogle forser op, hvorfor vi synes, at Delphi-metoden er en god evalueringsmetode. Den er god, fordi den både har en summativ og formativ evaluering. Det vil sige, at den formative, det er, at den foregår undervejs i processen, så læreren kan rette til. Og den er summativ, fordi i sidste ende, så kommer der et godt resultat ud af den. Den er udgangspunkt for en bred dialog, fordi vi får alle eleverne med. Hver en skal skrive de her ting ned, så det er ikke noget med at sidde og gemme sig, men man skal skrive de her udsagn ned. Så derfor er der et bredt udsnit af klassen repræsenteret. Så det kvalitative evalueringsdata suppleret af en kvantitativ vægtning. Det vil sige, at det kvalitative består i diskussionen efterfølgende af udsagnene, som eleverne har skrevet ned. Kvantitativ er antallet af streger. Ulemper ved Delphi-metoden er, at den til tider kan være meget tidskrævende, og det er derfor vigtigt, at underviseren nok tid af i slutningen af undervisningsgangen, for at det kan blive. Opgave D består i, at vi skulle lave nogle egne læringsmål. Og i gruppen har vi valgt inden for emnet håndbold, at vi skulle kunne modtage bolden i bevægelse.
altså en såkaldt kast-og-grib-øvelse. Og for at nå vores læringsmål har vi valgt at udøve 2 forøvelser, hvor i den første består i en stående kast-og-grib-øvelse. Forøvelse nummer 2 består i at kaste og gribe i løb på kort afstand. Det endelige læringsmål kan opnås via en øvelse med aflevering på lang afstand, hvor modtageren er i løb. I praksis er det et omstillingsspil, som kan benyttes i håndboldkamp i kontrafasen. Vi vil evaluere på dette ved at afprøve det i en kampsituation. Vores egne læringsmål inden for dans og udtryk består i at parvis at kunne koordinere dansetrin og holde rytmen til musik i forskellige tempi. Ligesom læringsmålene inden for håndbold har vi valgt at bruge en progressiv tilgang med 2 forøvelser. Den første øvelse foregik langsomt uden musik. I anden forøvelse sætter vi musik på. Den sidste øvelse er musik i højt tempo med variation. For at evaluere benytter vi video for at sikre, at der er progression i koordinationen.